skyder jeg med blik. Der kom cirkus til byen, når de hejste det store telt. Jeg sprang derhen som et lyn, en klon var min barndom til. Den nat, vi kørte cirkusspor, og alle masker var væltet op. Der sagde jeg farvel til en del af dit liv, og en del af mig selv. Jeg var arbejdsløs, og du havde penge. Ville du så vælge mig? Tak for i aften, ikke? Ja. Endnu en walk of shame. Kender den? Åh, det gør